skal lave lidt hummerbisk her. Så er lidt dejlige danske levende hummer. Og i gryden her kommer der lidt afklaret smør. Og når man slår sådan en levende hummer ihjel her, på en human måde, så stikker man den i krydset lige her. Og det er krydset. Så går man sådan der. Og nu er den død. Nu er den død. Så tager man kløerne af. Halen af. Sådan der. Så kommer man sådan der. Ja, den er ikke meget for det, den. Vinderne har... Altså, jo mere levende, jo bedre, ikke? Jo. Det er meget vigtigt, at det er levende hummer, for ellers så går dødstivheden ud af dem. Se, der er nerverne, der stadig arbejder i dem. Fyr lidt op under her gryden. Er det den mest humane måde at slå en hummer ihjel på? Ja, det mener jeg, det er, fordi det går hurtigt, og den mærker ikke noget. Lige snart du kniven perforerer skjoldet, ikke? Så er den faktisk død. Så er den færdig. Så er den færdig med at være hummer og begyndt at blive bisk. Ja, så går vi hen til bisken her om lidt øjeblik her. Lad os hummer bisk, først når den bliver kogt. Så brænder man dem af. Og det her, de bliver røde? Det her, de tager farve, ja. Og det skal som sagt gå stærkt. Så de er lige varme. Ja. Skal der noget spiritus på? Ja, der kommer konjak på om et øjeblik. Brænder vi dem af. Og så tilsætter vi urter. Tager dem op, inden vi tilsætter urter. Sorterer urterne, sådan, så de bliver dejligt mumset sammen med tomater og timian og larve, hvidløg og lille smule chili. Og alle de herlige suppeurter, der måtte findes. Og så kommer du kødet på igen. Lige koger op og tager op, og så piller du dem for... fri fra skallerne, og så koger du skallerne med de sidste 20 minutter, at bisken skal være der. Det kan også være en ragu. Det kan også være en hummerragu. Det kan være en hummer americana, eller en hummer nyeberg, eller hvad de nu hedder, hummer eller creme. Men altså her der vil vi gerne have ting ud af det, have lavet en suppe eller en sovs. Du rækker med den konja, der står der står 10 år på. Tak. Nu begynder de at danne farve. Hvad er det, der sker? Jamen, det er simpelthen det er pigmentet i selve hummeren. Hvorfor bliver det aktiveret af varme? Fisk. Hummer. Det var for fanden heller ikke en kemilektion, det her. Lidt er det. Det, jeg laver mad, er jo meget med kemi at gøre. Ja. Ellers er nogen, der er misforstået. Okay. Vi har lidt mere fiskstof på her. Og det her, det er simpelthen afklaret smør. Det vil sige, det er smør, der er kogt op, befriet for salt, valle og vand. Så det er det rene smørfedt? Det er det rene fedt. Det er det, vi betaler i dyre domme for her efter 1. oktober. Svigt. Ja. Lidt, eller hvordan er det i hånden? Nå, nok. Lille flambering her. Vi er jo ikke interesseret i alkohol, vi er interesseret i smagen. Skal vi ikke sige, at det skal forstås i den snævreste mulige betydning? Jamen, det er her nu. Ja, men... Til kaffen er det i orden, ikke? Altså, i den snævreste mulige betydning. Ja.
står de her småsnurre lidt. Og nu er det kun de kødfyldte stykker, du tager op, ikke? Jo. Jeg lader hovederne blive på. Eller blive i gryden. Og giver halerne et par sekunder mere, fordi ja, de er lidt tykkere i det. Hvor kan I få det mere? Hvorfor ikke salt og peber? Ikke nu, det styrer du først til sidst. Du styrer salt og peber til sidst. Okay, så man skal ikke stå og lade kok og... Nej. Jeg kommer peber på, og jeg kommer koriander på, men salt til sidst, koger ned og smager til. Og skal aldrig komme salt på en ting, før den er kogt ned til den. Ikke rigtig, nej. Ja, det er værre her. Så kommer vi urter på. Så gode gulerødder. Det skal der også løg, lidt gulerødder. Lidt selleri. Lidt persillerod her. Nej, men det kan jeg. Lidt porre. Lavkage. En helt sort peber her. Koriander. Tørret koriander. En lille en rød chili. Lidt hvidløg. Jeg elsker den måde, kongen siger lidt, og så kommer de helt hvidløg i. Og så har vi ingen andre, vi kommer helt til. Og så er det timian, ikke? Der. Så vil vi ikke have noget gået ned til spild, så vi kommer juicen på her. Den sidste juice her. Sådan der. Så vender vi bare den gang. Sådan der. Så. Nogle tomater. Jeg kan også bruge tomatpuré, men tomater giver en lidt bedre syre, altså fast tomater giver en lidt bedre syre end en puré. En puré har det med at være en lille smule bitter. Dermed er det ikke sagt, at der er nogen hellighed forbundet med dette, for jeg bruger lige så ofte tomatpuré, som jeg bruger friske tomater. Har det noget med sæsonen? Eller? Ja, vi har jo ikke så meget sæson på tomater her i Danmark, vel? Det er jo mere i Italien og Frankrig og Spanien, hvor tomaterne er fritvoksende og får masser af sol og saft og kraft. Herhjemme der går de jo for det meste på rockwool og bliver drøbet med lidt sukkervand en gang imellem. De færreste mennesker kan få den slags laubærblade nede i deres lokale supermarked. Hvad gør man, hvis man vil have friske laubærblade? Man køber et laubærtræ. Sådan skal det være. Vi kan godt se her, at urterne skal sorteres godt og grundigt, så de danner sukkerstoffer til bisken eller til generelt til bouillonger i al almindelighed. Det er også for at åbne dem, så de nemmere afgiver sig til vædene. Ja, de giver bedre smag og sødme. Det er det, vi er interesseret i med urterne. Jeg vil gerne komme lidt længere ned i den her, Lars. Så vi kan lave et billede af Miro. Så skal der have noget hvidvin, så har vi her. Lige har brændt. Igen har brændt noget af alkoholen af. Er der nogle tommelfingerregler for mængden af hvidvin og væde og vand og form og sådan noget? Ja, altså cirka 10-15%
af hveden må gerne komme fra vinen. Okay. På et eller andet tidspunkt, så skal der hvede på, så det dækker? Jo, der har jeg fiskefond, som jeg har. Ja. Og hvis man ikke har fiskefond, kan man så bruge lidt mere vin og så vand? Kan man bruge vin for mere vin, og man kan bruge vand, og man kan bruge kartoffelvand, som altid er godt. Kartoffelvand er altid rigtig, rigtig godt. Det er faktisk skidt. Er der ikke også noget med, at man kan lave en lynfiskebouillon ved at smide en håndfuld muslinger på toppen? Og jo, chance. Den afgiver også en masse kraft og saft. Ja, det er det, jeg tænkte. Sådan der. Så kommer der noget fiskefond her. Og det behøver sikkert være fiskefond. Det kunne også have været hønsebouillon. Det må man gerne. Ja, det må man gerne. Men ikke oksebouillon, vel? Siger du det? Ja, det siger jeg. Jeg har hørt, at man kan runde hummersupper af med en smule kalvebouillon. Det kan man, det kan man også. Det er sådan en lille afsluttende bouillon til. Sådan en lille kødglas, det er ligesom, når du laver hummer amerikan. Nu tager det vel et helvedes tid, før det kommer i kog? Nej, det der går 2-3 minutter. Så nu er bouillonen her oppe at koge. Og så kommer jeg halerne og kløerne i. Og så skal det stå og småsimre her i cirka 6-8 minutter. Så bliver de taget op, bliver knust, kødet udtaget, tilbage på bouillon og kogt færdig. Og så skal den koge cirka 25-30 minutter. Så skal jeg tage den. Meget gerne. Den flytter vi så over til det andet komfur her, eller det andet komfur, det andet plus. Og